skal du bare have noget ukulele på, og så har vi et rap nummer. Damn. Jeg tænker, skal vi lave en introduktion over det lokale? Jeg så optager du. Ja. Det er et mærkeligt projekt, det her. Altså, planen er, vi hænger ud her og laver et rap nummer fra bunden af. Hele vejen. Vi starter med at skrive det og producere det. Og så dokumenterer vi det. Og så ser vi, hvad der sker. Vi har nogle shots og noget forskellige alkohol. Det bliver forhåbentlig interessant. Og hvad? Og det er så Kåre. Det er det. Hej. Så går der sådan en sti, der går væk fra baren. Langs på landpladsen. Går du ud her? Det kan sagtens. Mads kommer ned og henter dig. Hey, der er han jo. Hvad? Ikke jeg. Jeg kan ikke bruge jer til noget. I er gangster, mand. Gangster? Jeg skulle lige deale først med modder og så med damen i telefonen. Ja. Det var fantastisk. Hvor skal vi hen? Nede på enden. Jeg var usikker på, at han er der, han kommer med her. Nej, han er sgu da en wonder, så. Ja. Hvor du rygeområdet henne? Hvor du rygeområdet henne? Det er jo fuldstændig fejlagtigt, ikke? Så skiller det sig overhovedet ikke ud, hvis det hele bare er en militærfilm. Det er ligesom, hvis du laver noget musik, så skal man heller ikke smide det på YouTube. Nej. Det er alle de andre også, ikke? Jeg lægger det bare op ude i min baghave i stedet for. Du vil ikke gætte, hvor meget musik jeg begravede den der baghave, altså. Jeg tænker, for det skal skille sig ud, ja. I stedet for bare at lægge det op. Folk skal arbejde for at finde det, ikke? Det er ikke bare den nemme publikum, jeg vil have. Jeg vil have dem, der vil til at grave min have. Den, der vil til at grave din have efter. Og hvis du heldig, så må du snart musiktræ. Er det fandme også dedikeret fans? Hvor tror du, jeg har fået den der bare? Det startede som en sang. I to må bare gerne forklare Viking, hvad jeres forestilling i det her projekt er, hvad der skal ske i. Jeg har ingen anelse overhovedet. Jamen, vi laver noget musik. Så bliver det skudt. Og så hvis musikken ikke er godt nok, så bliver vi også skudt. Okay. Jamen det er hvad der skal ske. Er I bange? Altså jeg er meget bange. Hvis for det er alkohol. Ja, det er mest bare alkohol, vil jeg sige. Og så alle de folk der kommer og kigger, ikke, hvis de opdager hvad vi laver, så bliver vi altså kommer til at sidde i fængsel de næste 40 år. Ja da. Ja da. Nå, for du skulle også have et show. Jo, det vil jeg gerne. Ja, vi drikker varm og sød. Jamen, skål. Til mig. Så. Så, Clark Kent? Det er mig. Jeg er klart kendt, fordi, se på mig, altså, jeg er klart kendt. Og hver gang nogen siger, at jeg ikke er klart kendt, så kan der kun én ting at sige der. Fuck dig, jeg er klart kendt. Så siger jeg snylder sgu da ikke på nogen, der ikke er kendt, altså. Selvfølgelig er han kendt. Og det er jo klart. Ellers havde jeg ikke været lille snylderød. Hvad med dig? Ja. Hvem er du? Jeg er ham den anden. Det er sådan nemt. Jeg tror, den er taget. Nej, det er ham den lange. Og også Grimsakken. Ja, Grimsak. Det må næsten være dig i dag. Så er jeg Grimsak. Der er masser af god rapper-identitet. Åkande. Åkande ukulelen. Orange åkande. Orange åkande. Og ja, den er med på det der udvalg. Orange åkanden. Det er ikke skidt. Så skal jeg bare stave et shot. Skal vi tage et shot mere? Ja. Ja da. Og så begynde på det her måske. Ups. Jamen har du et oplæg, eller er det bare helt fra scratch? Eller altså, jeg har masser af beats lidt, men jeg har ikke valgt noget bestemt ud. Jeg har en lille snas måske, som starten på den nummer, de første fire linjer, men jeg ved ikke, om det er godt. Når man er i en mood, så tager det 20 minutter at lave et beat, altså. Fordi jeg er klart kendt, ja. Og hvis du siger andet, så fuck dig, jeg er klart kendt. Ja, lige præcis, fuck dig, jeg er klart kendt. Er du bare klart kendt? Det er en lidt funky over, så. Det er... Ja. Det blander lidt barok, stryger og ting og sager med hiphop og bluesgitar. Der mangler stadig ukulele på det der. Det står, ja. Det står ud og har hit faktor. Hvis du nu lader på noget ukulele, eller undskyld... Hvad er det? Orange åkanden? Orange åkanden? Orange åkanden? Orange åkanden? Hvorfor er det, vi møder sig i dag for at lave noget, når man gjorde det forhånd? Altså, prøv at se alt. Herfra over, det ting, jeg har lavet efter sejren, og man kan spørge.
Du har kædet dig. Det er sådan, bare fordi en cifre, han ville gerne samle seks mennesker og så drikke med dem i et livrum. Ja. Så det er faktisk bare en undskyldning for at holde en uofficiel fest. Hvilken slags beat føler vi for? Noget lidt gammeldags eller noget hurtigt trap, moderne noget, eller noget mere weird? Jeg skal bruge noget, der lyder som en aflagt Michael Jackson-sang. Ikke så meget Michael Jackson. Nej, heller ikke. En aflagt Michael Jackson. Altså, jeg ser ikke aflagt Michael Jackson. Jeg får lige et snare drum eller clap up. Lå. Hvad? Der. Hvad der? Ja, tag den. Hvilken slags tempo? Er det noget af den stil? Ja, det er det, du jeg tror, det er klar, også kan lade folk med beatbox, bum 10. Det ser jeg at være med på. Ja, sådan lidt beatbox, ja. Okay, det er fucked up. Ja. Fuck, skete der der. Ja, det er det. Det er ikke egentlig fucked up. Den er heller ikke ordentligt på. Nej. Det er fandme sjovt. Men altså, det mangler bare lidt ukulele, så er den jo, så er den jo i skabet, kan man sige. Det er lidt bedre, ikke? Jo, jeg synes, det er udmærket, det der. Jeg tænkte, spørgsmålet var, om vi skulle lægge et eller andet først, eller begynde at skrive på det, og så udvikle det der bagefter. Ja, det skal også passe sammen lidt sammen det hele. Det skal det nemlig, så jeg ved ikke helt, hvad der er bedst at starte med, eller vi bare skal gøre det samtidig med. Skal vi ikke smide et eller andet obskurt instrument på, som en obro? Obro og obro. Så var jeg gerne med besøgte mig om, hvordan en er bedst kunne lide bordet. Og jeg synes, den anden den er utrolig lækker og jazzet. Så tror jeg, den her den spiller lidt mere med helheden. Den er lidt mærkelig, men jeg kan faktisk virkelig godt lide. Ja, prøv at lægge den før. Ja, prøv det. Det er fedt. Jeg har intet at byde ind med, før da vi begynder at snakke tekst. Altså. Jeg skal også vide, at det er sådan noget... Ikke andet end, jeg kan sige, der er rytme i det der. Det kan du så få en vær til at sige. Det er faktisk derfor, jeg blev snylterådet. Det var fordi, jeg blev tør for Mariekiks. Så tænkte jeg, hvad fanden får jeg så fat i Mariekiks? Tænker du ham, der er klart kendt? Så... Ham, der er klart kendt, han må have nogle Mariekiks. Ligger der måske et godt vers i noget Mariekiks? Det tror jeg ikke, men måske en lille snas, en linje måske, eller to, kunne der godt laves med Mariekiks. Kan du prøve? Nu kan du høre beatet herinde bagved. Det gør med Mariekiks, så skal de fikse. Mariekiks, det er mit fix. Bla bla bla, da da da. Nej, jeg har ikke mere. Det er... Fix? Ja. Ja, et eller andet. Vi er heller ikke fulde nok til at lave noget som helst endnu, altså. Vi er jo jyder, nu må du lige. Altså, jeg tror, at min alkoholprocent er altså ikke helt kommet ned på 0 endnu. Altså, Mariekiks, det er mit fix. Den er udmærket at starte ud på. Ja. Så skal du bare have noget at fylde op med. Blande op med noget Hypomix. Den er Hypomix. Mariekiks er Hypomix. Yes. Den er god. Ja, det er det. Ja, åbenbart. Måske faktisk lave et vers om queefing, Kåre. Som er hvad? Det er en fisseprut. Okay. Så hvor meget ved du om fisseprutter, Kåre? Ikke særlig meget.
Så er det ikke hvad det er, så er det jo Queefing, det er min ex. Ja, Queefing er med et fækst, men jeg skal ikke op med Marie Kiks. Skrot Marie Kiks, eller tager vi den bare bagefter eller noget? Ja, skal vi lægge den ind med... Kører den ind med Queefing? Queefing, det er mit fækst, det er Marie Kiks. Ja, det smager skide godt med Marie Kiks. Ah, nej, fuck, smager nu lige. Lige så tørt som Marie Kiks. Lige så tørt som Marie Kiks. Er du gået i gang med at overtage producerstolen, eller hvad? Det er min plan, sådan stille og roligt. Der er ikke nogen, der ved noget om det. Altså bare overtage projektet, fordi... Altså. Men er det rigtigt, at det er rygterne siger, at alt, hvad Sigfred nogensinde har produceret, faktisk starter bare Shadow Producer? Det vil jeg ikke kommentere på on the record, vil jeg sige. Det er sandt. Det er det. Det er mig, der har lavet det hele. Okay. Nå, men altså nummeret hedder Marie Kiks og Queefing. Ja, det er i hvert fald working title. det er working progress titlen. Bare få at vide, at det render sig. Jeg tror lige, det var sej. Ja. Men det er jo så ikke. Nej. Men hvis du havde været sej, så det var mere, fordi sådan, er du sej, så skal du gå. Det hører ikke til her. Ja, det er klart kendt. Det er ikke sej musik. Det er ikke sej musik, vel? Det er bare kendt. Det er klart kendt. Målet er at være kendt, ikke at være god. Nej, ikke at være god. Bare være kendt. Den her samtale lyder som kasseret nephew-nummer. Jeg tror, du skal drikke alkohol nu. Skål. Ja, skål. Du er lad. Vi kan nu altså flette det her sammen. Jeg ved ikke lige, hvad det er blevet til. Du har rent faktisk lavet noget. Men det er det. Det er det mest produktive, der er blevet lavet i dag, det der. Marie Kik, det er mit eneste fix. Queefing og middagslure er det eneste, der gør os sure. Eller er det, der gør os sure? Ja, eller vi fik vores studenterhure. Ja, ja. Det er det, vi tror, og så sådan, vi fik os til det. Den er faktisk udmærket. Det er sgu til jer, men det er fordi, jeg kan finde ud af, at det er rimeligt. Det er fordi, resten er altså tonedøve. Nej, men det er, jeg er tonedøve, kan jeg godt rime. Så kommer den ikke rigtig højt. Jeg kan mærke, det er min prøve. Hvad har vi så far? Kåre? Du vil gerne have en status midt i den kreative proces her. Ja, det er lidt det her er. Det er okay. At slice i den kreative proces. Okay, men så du er advaret. Det er lort det her. Men vi har Marie Kiks, det er mit eneste fix. Queefing og middagslure. Det er med det, vi tror. Sådan fik vi studenterhure. Så har vi tyrkisk peber og en pik, der hæver. Gamle damer, det er deres pension, vi hæver. Der har du hæver to gange. Ja, men man kan sagtens rime hæver på hæver. Men snæver kunne man nok også bruge. Snæver på hæver. Det er gamle dame, der snæver. Du kan ikke rime hæver på hæver. Kan du da godt. Så finde på noget bedre. Du kan bare leve om. Det kan have nogen, som gjort rapmusik. Man kan rime alt på alt. Så ikke. Igen og igen. Hvor du tager over der? Software engineering. Okay. Det er svært at rime på det. Jeg kan godt lide, vi bare sådan, uden at have snakket om det, har besluttet os for, at den her tekst overhovedet ikke skal give nogen mening overhovedet. Velkommen til rapmusik. Ja, men altså. Lidt i det vejen igennem. Jamen, det er det altid til at starte med, Heine. Prøv lige at se det der, at vi selv har været kampen anden. Men det er virkelig en lille version af introen til den. Hvad nu er det? Men det gør det, der virer. Ja, faktisk lidt. Ja, det går altså ikke med, at det stadie i Mario, du bare har sat på tur. Eller lidt hen af Avicii-lyden, måske. Nå, vi fandme engang. Ej, den vestligste grund, det skal se. Vi skal lige have sådan noget ind over. Ja. Det er bare fint, det her. Det er en oplysning at få bøst. Nej, hvis du er nede, så kan du se, hvor du drysser. Det var kickdrums. Ja, det er en af mine mapper. Så er der snare. Ja. Jamen, det er så godt, at jeg engang har brugt en tekst. Ja. Okay. Et godt beat, hva'? Ja. Sigfred, giver sådan en god snare. Giver sådan en god snare, et godt beat. God snare. Så finder vi lige noget pludselig til det her. Det er din god snare. Ja. Så skal den der snare bare ind over det hele. Ja. Mere ukulele, mere ukulele.
så omkødet. Det er det eneste Clark Kent gør i den nummer, det er han. Fuck dig, jeg er Clark Kent. Fuck dig, jeg er Clark Kent. Jeg har da lavet en lille lydfil, der bare er mig, der siger det, bare for at jeg smide det ind i alle beats eller noget. Fuck dig, jeg er Clark Kent. Så har jeg bare brugt den i forskellige ting og lagt den ind. Fuck dig, jeg er Clark Kent. Fuck dig, jeg er Clark Kent. Yeah. Kan vi få en stemningsrapport på projektet? Ja, de smager ikke rigtig noget. Altså, vi får ikke rigtig lavet noget af musikken jo, men vi får da råd nogle smøger. Har du ikke beatet sådan nogen færdigt? Det mangler bare lige at få styr på det der tekst, der giver nogen mening. Bare for den der, ej, selvfølgelig skal det ikke give nogen mening. Hvad fanden tænker du på? Jamen, jeg tænker, vi kører sådan noget, det der den røde vaffel lavede, bare sådan pht, ud af en eller anden sidebane, og så kører vi bare. Så skal vi bare rime hele vejen igennem. Vi skal bare have et lækkert hook. Ja. Føler du, du er kreativt gået lidt i storm, skal? Det synes jeg i hvert fald. Jeg har bare ikke fået mad endnu, det er derfor. Ja, altså det... Jeg tror også, vi lige skal have noget mad, så skal vi nok komme tilbage på sporet igen. Og snakker, fordi vi kommer til at forbrænde alt det alkohol, vi indtager. Det er også, sådan en arbejdsstruktur, hvor det nemt bare kommer til at snakke om noget andet. Mm. Indtil videre er det en falliterklæring. Nej, det vil jeg ikke sige. Nej, det er det fandme ikke. Altså, så snakker vi for noget med det der tyrkisk bio-shot. Jeg har jo stadigvæk 4 kroner på kontoen, ikke? Så jeg er ikke gået fallit. Okay. Så er det et spørgsmål om, at vi går ind nu, og så filmer jeg egentlig bare jer, der bare tager nogle tyrkiske shots? Ja, det tænker jeg. Ja. Tror vi lige, vi skal spise først? Ja. Ja, så vinder vi på mindst, så tager vi, så laver vi nogle headshots. Altså, kunne du være klar til at blive kreativ? Kreativitet! Øj! Skål! Kan vi have en skriveomgang? Ja, klart. Shots up. Det der sker nu, det er, at jeg kaprer blokken og cifret, fordi nu skal der ske et eller andet. Og så, fordi du har en tidsbegrænsning, ikke? Jo, det har jeg nemlig lidt. Hvornår skal du afsted? Jeg har ikke sådan specifikt, bortset fra, at jeg ikke har lyst til at tage toget klokken 3 i nat, ikke? Det bedste tidspunkt. Det er jo det bedste tidspunkt, ikke? Men altid lidt plads. Så alt det der mørkværk, de andre, de har flyttet på blokken nu, det bliver der tyndet ud, ikke? Så får vi styr på et eller andet, og så får jeg lige cifret til at hjælpe mig med rytmen. Det er ikke mit skarpe, der har vi ham på, og så bliver det skide godt. Så en halv time max, så har vi den i kassen. Så har vi 10 værs og et omkvæde. Altså, vi har noget med penge i min ukulele. Der synes jeg måske hellere, jeg vil starte en Maria Kicks. Så vi skal have creeping og ukulele, tænker jeg. Er det der, vi lægger den, ikke? I stedet for det der, fuck Maria Kicks. Helt ærligt. Jeg synes ikke, det her er helt lort, ikke? Men på den anden side er det ikke godt. Kan du lige prøve at køre det? Jamen, Marie Kicks, det er mit eneste fix. Queefing og middagslure, det er med det, vi tror. Sådan fik vi studenterhuer. Tyrkisk peber og fisser, vi tæver. Gamle damer, det er deres pension, vi hæver. Det er sådan en korte linje, det der. Det er det nemlig. Så vi skal have et eller andet, der passer til... Nej, man kan godt køre det der, men det er cirka 2-4 takter. Lige præcis, ikke? Og vi skal have noget, der passer til beatet. Jeg kan godt lide softwareingeniør, egentlig. Ja, det er faktisk lidt random. Det der gør pigerne mør, eller måske skør, eller et eller andet, altså. Jeg er pumpet som Schwarzenegger, min nye tøs, hun er kamplækker. Det er hendes... Hvad står der her? Hvad fanden har skrevet det lort? Det er sikkert storm. Det er hendes æg, vi klækker. Det er hendes æg, vi klækker, mens den fjerde væg bedækker, og klart kendt tæsker Terminator. Der er et eller andet der, men ja. Altså der skal arbejdes på det, men jeg synes vi har nogle gode udgangspunkter. Føler I er klar til at rap? Altså, man føler jo så aldrig klar til at rap. Det er noget der bare sker. Det er som at køre bil. Man bliver bare kastet ud i det, og så tænker man, fuck mit liv, jeg kører rundt i en 12-tons dødsmaskine de første 2 år, og efter man indser at det gør alle andre også, så det er cool. Altså sådan er det med rap. Det er fuck mit liv, jeg løber rundt i en tons tung dødsmaskine, der er min mund. Og så når man sådan får lidt mere energi, eller erfaring, så ved man, at det gør alle andre også. Du drikker tyrkisk peber, det er sådan, vi lever. Det gamle damer, vi snæver, det er deres pension, vi hæver. Men vil du have den her? Kan vi
Er den ikke meget god? Kan du den bare indover? Jeg synes, den er fed. Drikker tyrkisk peber. Det er sådan, jeg ved bare ikke, om, det gamle dame, vi snaver. Jeg ved bare ikke, om det passer på beatet, men det kan vi jo bare få det til. Altså. Ja, men ellers laver vi bare et nyt beat. Du hørte mig lave et beat. Så... Ja, ja. Så hvornår kan vi forvente, at er de klar til at lægge? Jamen, som jeg sagde før, en halv time tops, ikke? Og det er jo så hvad? Fem? Det er 4 timer siden, jeg sagde det, altså. Så stadig om en halv time. Så drikker tyrkisk peber. Det er sådan, vi lever. Det er sådan, vi lever. Det gamle damer, vi snæver. Det er deres pension, vi hæver. Skal det nærmest være en og gamle damer, vi snæver. Det er deres pension, vi hæver. Eller så har vi sådan meget det. Jamen, det kan man sagtens i rap. Drikker tyrkisk peber, det er sådan, vi lever. Det gamle damer, vi snæver, det er deres pension, vi hæver. Så for ingeniør, det er der os, der kan pigerne mør. Det er alt, hvor de kører, alt som et PVC-rør. Nu kører han, nu er det bare... I sætter rål. Inviterer mænd af vores dør. Så for ingeniør, det er os, der kan pigerne mør. Når alt det kører, og... Når de kører op af vores PVC-rør, inviterer mænd af vores dør. Når de kører op af PVC-rør. Nice. Ja. Nej, det er, når de hører... Alt om PVC-rør. Den er meget bedre, den du fandt. Når alt det kører, alt... Fordi du læste den forkert, så blev den meget bedre. Ja. Jamen, det er fantastisk. Udover at det her i forvejen er super mærkeligt. Altså, du gør pigerne møre, altså det er så, de bliver bløde i knæene. Ej, nu må du fandme lige. Så får ingeniør, det er det, der gør pigerne skør, imens de kører op ad vores... PVC-rør. Men altså, jeg tror, det er til den anden beat, end det vi har gang i. Jo, det er det tydeligt. Så elsker jeg også, at den der PVC-rør egentlig er skrevet på softwareingeniøren, men de ting har intet med hinanden at gøre. Ja, det kan man også tænke på bagefter. Den er skrevet til softwareingeniører, og de har intet med hinanden at gøre. Og der er ikke nogen af os, der er softwareingeniører. Ja, det er præcis derfor, det giver mening. Men det er også derfor, der er ikke nogen, der ved, at de har skrevet med PVC-rør. Ja, nu skægget grå kvinder øl stå grå. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Grå og stå rimer. Det er, det er fint. Hvordan der skal det bedre, så... Men det er ikke ind i den der i hvert fald. Det er fedt, altså, det er fedt med den her også, at den er super let at lægge. Du skal bare stoppe med at trække ikke, vejret, jeg, og så bare... Jeg ved ikke stå kvinder øl gå. Du må godt tage en anden mands smøger. Du må også godt tage en anden mands dame. Du rører kraften ikke, han tog. Man skal næsten have den på den måde, inden. Du kan tage en mands kvinder, du kan tage en mands smøger. Du tager fandme ikke hans øl eller hans nytårsløjer. Den er jeg med på. Øl eller nytårsløjer. Nå, det er noget, man. Det er mig, der planlagde den nytårsløjer. Nu må jeg så lige... Det skal da komme og sjæle for mig. Jeg aner ikke, hvad det betyder. Du kan tage en mands kvinder og smøger. Men lad mig være i fred, mens jeg fordøjer. Jeg svinger ligesom hængekøjer. Jeg svinger nul. Veto. Du skal ikke forstyrre mig, mens jeg fordøjer. Jeg døjer ikke en tøs, der ikke fornøjer. Og så drager den bit ud imens. Jeg døjer ikke en tøs, der ikke fornøjer. Og så rammer den igen. Ej, man hører ikke kun. Nej, det tøser, jeg pløjer. Jeg er ligesom en landmand, men det tøser, jeg pløjer. Man kan høre, om hun kan lide det på, hvor meget hun støjer. Ja. Men nu begynder det faktisk at give mening. Det kan vi ikke have. Jo. Jeg kan godt lave en nummer, der giver mening. Den her skal bare to linjer, så er det et helt vers. Fedt. Ja, spørgsmålet er, om vi ikke skal sætte os på de to sidste linjer, så kan du begynde at lave et eller andet, der fungerer til den. Hvis I kan finde på noget bedre med hængekøjer, end at være en svinger, så jamen, jeg synes, det er rimeligt. Jeg synes, det er udmærket, at man trigger i hængekøjer. Så står den der, og så glemmer vi alt om den. Ja. I har simpelthen I har resettet processen nu. Jamen, vi prøver lige på et nyt beat. Fordi nu kørte vi bare sådan freestyle over det, og det begyndte at falde i en bestemt rytme. Det er ikke med dem fra venstre fløjer. Jeg leger ikke med dem fra de andre fløjer. Bare skriv det ned, fordi så har vi det. Så kan vi altid sortere det bagefter. Ja, det er det, der skal stå i niveauet, men jeg kan ikke stave til niveau. Hvor langt er det, du har i din uddannelse, Heine? Det er ikke fantastisk, men det bliver det også først efter, altså hvad du brugt for at lave det nu? 3 minutter? Og den ligger den der. Jeg kan høre dig på dig, ja. Jeg går stød i overgangen. Jeg går nemlig også stød i overgangen der.
Jamen, den er vist så... Jeg tror, det er, fordi den ikke passer helt, men jeg synes ikke, den er langt fra at tage den der af. Det var det andet. Jeg tror overhovedet ikke, den passer til det fyrer. Jeg tror godt, den kan gøre. Jamen, så prøv at køre den. Så følger jeg ind, eller så skal jeg lige have. Marie Kiks, det er mit eneste fix. Queerfinger med deres lurer, det er med det vi tror. Imens vi lurer ind af lærerens vinduer. Sådan fik vi vores studenter huer. Drikker tyrkisk peber, det er sådan vi lever. Det gamle damer vi snæver, deres pension vi hæver. Så for ingeniør, det gør en pige skør. Og når de kører op af vores PVC rør. Sådan er den stil, ikke? Den kan godt køre til det. Ja, det kan den godt. Den passer, den passer overhovedet ikke, men vi, jo, du kan godt. Nej, det passer, passer lige godt. På... Jeg tror ikke, alt talt ikke, den passer bedre til noget andet beat. Nej, nej, men jeg tænkte faktisk også bare, at vi ville tage den kold. Uden beat? Ja. Så kommer den aldrig til at passe. Nej, den kommer aldrig til at passe til noget som helst. Det var en tåbelig plan. Hvad siger du, Sigfred? Vi er ved at være nået et sted, hvor der sker noget. Hvad skulle der ske, som ikke sker nu? Det hele sker jo nu. Er du tilfreds? Det er så aflukkende af dig at sige det. Kan vi nogensinde være helt tilfreds og helt være utilfreds? Altså, vi er i hvert fald på vej et sted hen. Vi er ved at få lagt nogle brikker ned her. Altså, jeg vil sige, jeg er tilfreds med, hvor vi ligesom er nået til i forhold til, hvad den laver nu. Men den er jo ikke færdig. Vi bliver ikke tilfreds med det, før den er færdig, hvis vi overhovedet bliver tilfreds med det der. Kan I godt mærke, at det er en hård proces, det der med at lave et track på en dag? Det er jo sådan en interessant trostning af vanen, fordi at vi har lavet en hel del musik, som vi har udgivet sammen, hvor vi alle sammen er på. Måske ikke alle sammen på samme nummer, men det er første gang, vi har sat os ned og lavet nummeret sådan, i samarbejde. Altså, det er også det, jeg sagde før. Normalt så kommer du med noget, der er mere end halvfærdigt. Ja, ja. Og så gør jeg det så halvfærdigt, efter at lige har lagt det værre. Jeg synes faktisk, vi er ved at nå et sted nu, hvor det begynder at samle sig. Ja, vi mangler bare noget obo. Noget hvad? Det er det der, du kom ind tidligere og sagde, lød virkelig fedt. Ja, det er det, der gjorde det andet nummer godt. Nå, lad os prøve noget af det. Det er 8 takter. 20 sekunder. Det er nok til et vers. Så man kan godt køre det der, så er det omkvædet. Uden tvivl. Og så et vers og et omkvædet. Jeg stoler på din ekspertise. Jeg er også fordi, du sidder på mig, så jeg er bange for at se dig imod. Bare sige, at du ikke kan lide det. Jeg kunne godt lide det, men det var bare det, at jeg ikke tog at sige dig imod, mens du sidder på mig. Jeg er en swinger, men kun i hængekøjer. Ja. Skal vi ikke have sådan en, hvor jeg bare står og råber det i baggrunden? Jo, jeg tænker, det kunne være rigtig fedt at have dig på, ligesom der. Det synes jeg egentlig lød rigtig godt. Skal vi prøve at optage det? Ja, jeg tænker i hvert fald, det er sådan der, som jeg ville tage den. Dæmmer herre, nu har vi en motherfucking snyllerod i huset. Ja da! Lad os høre den! Go! Go! Jeg synes overhovedet ikke, den passede. Ah, okay. Distraherede jeg for meget? Ja, det tror jeg. Med min hype? Ja, jeg tror, du hypede for meget. Det skal gøre en skyld. Ja, ja. Du kan tage en mands kvinder, du kan tage en mands smøger, men du nakker ikke hans øl eller hans nytårsløjer. Du skal ikke forstyrre mig, mens jeg fordøjer. Jeg døjer ikke en tøs, der ikke fornøjer. Jeg er som en landmand, men det er piger, jeg pløjer. Jeg kan høre, om hun kan lide det på, hvor meget hun støjer. Det er lydniveauet, vi forhøjer. Jeg er en swinger, men kun i hængekøjer. Det er rimelig godt. Ja. Vi tager en sidste bare lige for hyggens skyld. Ja, jeg kan høre, om hun kan lide det på, hvor meget hun støjer. Det er lydniveauet, vi forhøjer. Jeg er en swinger, men kun i hængekøjer. Hvordan synes I dagens proces? Ja? Jeg havde håbet på mere produktivitet, ærligt talt. Jeg håber på flere middagslure. På den anden side kan du ikke rigtig styre, hvornår det er, at kreativiteten kommer. Men altså, vi har to skrevne vers nu, hvor det ene er indspillet. Ja, og så har vi to forskellige beats. Ja, så har vi det beat, vi startede med at arbejde på, som vi så ikke har rørt ved siden. Så er det der, når vi mødes, egentlig blev rigtig fedt. Når vi mødes næste gang, og så lige får indspillet det her nummer, så kan vi gå med at arbejde på det andet. Fordi at... Ja, så når vi ikke det hele der, og så bliver det bare ved i ørene. Ja, så kommer vi til at lave beat mere, og lige pludselig har vi bare et album, og så er der ikke så meget, vi kan gøre ved det. Og så har vi lige pludselig en turné og en karriere. Ja, det er det, der sker. Men altså, er vi ikke nødt at blive færdige, og sådan set ikke et problem, det er ikke en failure. Altså, Det synes jeg lidt, fordi at... Synes du det? Det var jo det, jeg ved ikke, altså, så gør vi det her over to gange. Så bliver det et to-tøj-projekt i stedet for en enkelt aften. Ja.
Og det er jo det, man må gøre, når det er en kreativ proces. Det kan ikke forudse, hvor kreativ vi har lyst til at være. Så når det er en proces, når man er i gang med når man arbejder på noget, så må man tage det, som det kommer lidt. Altså, når folk hænger ud i studiet, sådan de der rapper, de sidder heller ikke og laver det hele på en dag. De kommer. Det er de der rapper, du mener også? Yep. Jeg synes også, vi er nødt noget. Og vi er jo ikke et andet sted, hvor det er, vi stadigvæk står og mangler halvdelen. Jeg synes, vi har sporet os rigtig godt ind på, hvor det er, vi er på vej hen. Ja, vi har to vers, altså. Vi mangler bare et hook. Vi mangler hooket, hvilket er ret vigtigt. Og jeg er ikke bedrøvet over det, vi er nødt i dag. Jeg synes sådan set, vi er kommet rigtig godt på. Jeg havde heller ikke regnet med, at vi kunne lave det hele på en dag. Det ved ikke, om du havde. Jeg havde håbet på det. Men havde du regnet med det? Jeg ved ikke, altså det er også lidt eksperimentet. Det er derfor, vi har kamera på, for at se, hvad der sker. Vi bridge de to beats og putte ukulele på det hele. Ja. Og der er rent der, vi putter ukulele på det hele. Er det ikke næste hook? Nej. Hold op. Nej, det gør du nemlig ikke. Så jeg regner, at du er her om 7. Han er om 5, eller sådan fyret. Nå skal vi finde nogle børn. Hvad siger du? Selvfølgelig er klart, Ken. Okay. Fucking, du er en dårlig snylderåd, når du ikke engang snylder på mig, altså. Det er skønt dig herhen. Hey, hey. What up, Mads? What up? I'm joking. Hvad er målet for det? At gøre det færdigt. Vi startede på en hel masse musik sidst. Vi lavede faktisk 2 beats og skrev en hel masse versstumper og sådan noget. Vi optog lidt af det. Men vi skal gerne have et færdigt nummer færdigt i dag. Ellers så vil jeg ikke kalde projektet en fiasko, fordi det var lidt målet at lave en sang. Er det hårdt måske at indse, at det ikke løs? Ja, altså jeg kunne godt være mere optimistisk, end jeg er lige nu. Hvor er kreativitetsniveauet? Kreativitetsniveauet? No. Ja, det føles ikke specielt højt lige nu. Forhåbentlig kommer det i gang, når først vi kommer ned i at kigge på tingene igen, fordi lige nu der er det sådan lidt... Hvad gjorde vi egentlig? Det var også 2 måneder siden sidst. Og forhåbentlig lykkes det den her gang. Forhåbentlig lykkes det. Ellers så ved jeg godt nok ikke, hvad der skal blive klart kendt. Er du oprigtigt nervøs for, at det ikke lykkes? Altså, jeg var stålsat på, at det skulle blive færdigt sidst. Og det blev det ikke. Så alt kan ske. Jeg ved virkelig ikke, om det kommer til at lykkes, det her projekt. Det var fantastisk. Hvordan har du det med det? Jeg er lidt nervøs, det må jeg indrømme. Især fordi, at Kåre på sin vis er sådan en meget drivende kraft i det der med at lægge versen ned, og han sover åbenbart fra de her slags ting. Han havde ikke glemt, så jeg sover lidt. Det gør lidt ondt, at han tager det så lidt seriøst, altså. Kør vi hænge køjer! Har du det som om inspirationen måske lidt sidder i skjolden? Det føler jeg i høj grad. Det er ligesom når Superman tager brillerne af. Så tager jeg skjolden på, så bliver jeg klart kendt. Og så er jeg så Superman til daglig, kan man sige. Det er ligesom Supermans briller. Præcis sådan. Mere ukulele og bo. Det er 40 sekunders hver af rap, vi har skrevet. I alt? Ja, de 2 vers tilsammen, det kommer til at fylde 40 sekunder. Så vi skal måske lige have et vers eller 2 mere. Ja, vi snakker, har vi et omkød egentlig? Nej. Ja, klart. Hej Sofie. Hej, flot kjole. Tak. Den har kostet 129 kroner i H&M. Wow. Billig. Du kaster op nogle ting, hva'? Young money. Velkommen til det sindssyge setup. Tak. Og Kåre er her jo ikke endnu. Nej. Så derfor har vi ikke rigtig fået arbejdet så meget endnu. Nej, det... Fordi jeg havde ikke glemt, at Kåre er så ude på det. Du havde lige glemt, at Kåre er Kåre. Jeg havde glemt, at Kåre er. Ja. Fordi jeg var også nødt til at ringe til ham, og han havde fuldstændig glemt det. Men han siger, at han er på vej, så han kommer i aften en gang, når vi kan tage afsted. Ja, når der ikke bliver filmet længere. Det er bare fordi, han ikke vil være famous. Men du kan lige få lov at høre det, vi har lavet. Ja. Vi har lavet det her. Vi har lavet 2 beats. Og det her Kåre har indspillet et par vers til. Det ved jeg, at du elsker.
Jamen, jeg er ked af, at han ikke er her. Så det er ikke min mest oplevende beat, det her. Nej. Altså, det har lidt den der klovne kvalitet, som tegnedrengen har taget. Det lyder lidt som noget cirkus, ikke? Du kan tage en mands kvinder, du kan tage en mands smøger, men du nakker ikke hans sølle, når han spiller og sløjer. Du skal ikke forstyrre mig. Har han ikke allerede rappet det her engang? Altså, fordi det er præcis det er de samme ord ind i mine ører. Og der er samme flow, og sådan, det er som om, altså, I kan jo også skifte hvilket som helst beat ud, så det kan være det samme. Jamen, jeg kommer ud, det vil jeg nok ikke ramme. Jamen, han kommer aldrig. Det er derfor, altså, det er fordi, at han har på en eller anden måde fået at vide, at jeg kom i dag, og så tænker han, nej, det gider ikke. Han ved, at jeg hader det. Hængekøjer. Det andet beat, vi lavede, det er lidt bedre, men der, det passede teksten ikke rigtig til. Det har altid været mit mål i livet at lyde lidt som Green Gold. Ja. Jeg er jo bare lidt en one trick på. Ja, det er okay. Jeg dømmer dig kun for det. Jeg er glad for det. Alt andet vil skuffe. Så det er ikke et godt trick? Det er det jo tydeligvis. Ja. Ikke. Men målet er i hvert fald for i dag at lave i hvert fald et af de her numre færdige. Nice. Og vi har skrevet to vers. Okay. Når de kører op ad vores PVC-rør. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Der er ikke nogen, der ved, hvad det betyder. Er det fordi I har en pålestang af PVC-rør, eller hvad? Det er fordi, vi er software-ingeniører, det her. Det er fordi, der har nogle virkelig ubehagelige kondomer. Okay. Hvorfor arbejder software-ingeniører med PVC-rør? Det er det, der ikke er ved. Det ved de ikke engang selv. Det er mega god sens, synes jeg. Det er målet, det skal make it total sense. Prøv at tænke på, hvis Kåre havde været, så havde vi bare insisteret på, at I alle sammen skulle have sådan nogle mærkelige stemmer. Ja, det er pænt på. Ja, skal ikke også have sådan et outfit hver, sådan en cowboy-hat? Alle sammen. I kan tage sådan noget western-tøj på, I kan være sådan en western-rap-band. Er det ikke god idé? Jo, det er fantastisk. Det kan vi arbejde til at hjælpe os med for de gode idéer. Jeg skriver det hernede. Sofies idéer, det er dem, vi realiserer. Sofie, tak. Tak. Det sagde jeg meget personligt. Okay, så er det fedt. Gud, nu er det mig, der får de mærkelige navne også. Sofies idéer, det er det, vi realiserer. Det den, ja, ja. Siger, det er Sofies idéer. Sofies idéer, det er dem, vi realiserer. Skriv også noget om mit babelstårn er lort. Hvad rimer på det? Sikret. Vi bygger det med vores ord. Ja, det du har realiseret, skal også sige masseproducerer. Og laver beats, som vi masseproducerer. Ja. Det er Sofies idéer, som vi realiserer. Til beats, som vi masseproducerer. Over svedige beats, som vi masseproducerer. Med det, så er det sådan. Ja, og ord som et babelstårn af lort. Tog vi selv op sådan en reference? Vi gør ikke noget, hvis vi ikke gør det stort. Men til gengæld er det vel smurt. Det var ikke engang ulækkert, fordi det var ulækkert betydning. Det var bare ulækkert rimet, altså. Rimelig ulækkert rimet. Jeg kan sagtens spille Kåre. Jeg rapper sikkert, det er så godt. Åh, oh, gør det. Please. Hænge køjer. Åh, det troede, det var Kåre. Præcis. Perfekt imitation. Hvorfor tog du ikke shots med? Det har jeg godt over. Han er kommet. Ja, jeg har købt en jægermeister. Jeg skulle tage det der signature med her. Ja, bare tage de der shots, du fandt ude på gaden, og bare puttede i din taske. Hvad? Er han her? Kæft, vi har været her længe så. Den fjerde væg. Det er hurgur. Det er hurgur. Hvad skal jeg så bylderud? Vi kan... Forår, du skal have noget drik. Ja. Har I fået skrevet noget endnu, eller hvad? Ja, det har vi faktisk. Det er derfor, I venter til mig. Du skal lige høre, at jeg har skrevet et halvt vers. Fedt.
Det er godt. Det er mig, der har skrevet det. Kasselstil. Ja. Så jeg har sat kvinderne til det? Det er Sofies idéer, som vi realiserer. Over svedige beats, som vi masser producerer. Vi stabler ord, som vi babels tårn og lort. Vi gør ikke noget, hvis vi ikke gør det stort. Ja, det er nice. Klart kendt. Ja, ligesom i gamle dage. Hvad med at sige noget? Bare tag jeres fucking shots. Skål for kreativitet. Skål for kreativitet. Nej. Okay. Fuck, den er kold. Den er ikke slot. Hvad siger du, Sigfred? Føler du de kreative juices flyder nu? Jeg tror, vi er på vej derhen af. Vi er ved at varme op nu. Nu er snylderoden jo kommet, og den er et bærende element i det her projekt, åbenbart. Altså, jeg har garantien for, at der overhovedet bliver lavet noget, der er værd at snylde på, for ellers ville jeg ikke være her. Så I er klar? Ja. Ja, let's do this shit. Enig. Så hvad sker der nu? Altså, jeg har lige været ind ad døren, men jeg tror måske, at det er noget med, at vi skal skrive det der halve vers om til et helt vers. Ja. Nu skal vi altså snart til i gang med det her. Grimsakken er gået i gang med at skrive et vers derovre. Og så snart den der skorsten derude har fået røget, så skal vi altså godt nok bare få testet nogle ting ned. Men har vi fået lagt det andet vers ned? Nogen har lagt det ned, eller hvad? Nej. Vil du have et vers? Ja. Yeah. Det er ikke noget at sige. Du får et vers, og du får et vers, du får et vers, alle får et vers. Og du får en bil. Ja. Men så Kåre, er du klar til at rap? Det er ikke lige nu, men der er også pause lige nu, virker det som om. Hvordan føler du, nu er du kommet lidt sent ind i processen, hvor føler du står henne lige nu? Jamen, jeg føler, at jeg står stærkt. Ja. Der går ikke så lang tid, før folk de bliver fulde, og så kan jeg overtage projektet sådan stille og roligt. Men har det været planen hele tiden? Selvfølgelig er det. Altså, det hele handler om, når folk de lige kigger væk et øjeblik, så tager man sig en frihed, og så kommer de tilbage til en, okay så, fint nok. Så næste gang, så tager man sig lige en lidt større frihed, og så sejrer man det hele. Altså. Så det er... Er der hende, der klatrer op i det der træ? Ja, det er orange jordkanten, der er oppe i træet. Han er på toppen, som han siger. Sådan skal det bare være. Sådan skal det. Sofie snakkede, og jeg tænkte, kæmpe uni. Bare skjort, at vi gælder ind i en ved, du vores promovideo får en rating på 10, hvis vi aldrig gør det, vi ikke kan lide. Ja. Er det ikke bedre? Jo. Jo. Nice. Fordi så er den der punchline, det er sådan, at vi aldrig gør det, vi ikke kan lide. Ja, slutningen på vers. Skal vi bare tænke, der rimer. Jeg ved ikke, hvordan de skal sætte sig op bagefter. Det er super. Det er sådan, man laver en god rapsang. Man skriver bare ting, der rimer. Og så hvis man siger det på jysk, så rimer det endnu værre. Grimsakkens hemmelighed til hiphop. Du skal bare skrive nogle ting, der rimer, så sætter vi det op bagefter. Hvorfor tror jeg, alle værker i Danmark, de enten er jyder, eller har en mærkelig mellemøstlig accent? Det er fordi, så rimer ting bare bedre, så det var nemmere at skrive, fordi så du udtaler bare tingene, som du har lyst til. Det er det, jeg har lært af Tyrann. Man siger bare tingene, som man har lyst til. Det er lige meget. Man kan bare sige forkerte sætninger, og så forstår folk bare, altså, hvad du siger. Der er altid en dialekt, hvor det er rigtigt. Alle de andre ord giver ikke mening. Men det er det, der gør det sjovt. Har du sådan hørt raps? Har du set sammenhæng i det her? Der er ikke noget af det, der giver mening, hvis du kigger ind på det. Jeg skulle lige så sige, at det ikke gælder unge meninger, der vil ikke skrive noget. Der er så meget skidt. Det er nok mig selv. Det er hvad? Flere mennesker? Ja. Hej. Jeg hører rigtig om, at der er nogen, der har bestilt øl her. Nej, det er ikke sådan. Ja, ja. Fedt, at du muligvis har øl her. Kæft, det er så fint. Ja. Jeg skrev også noget med hest og fest, men så tænkte jeg, at det var brugt før. Jægermeister i buksen, så vi ved, du ikke, at duksen er udmærket. Jeg er ikke så meget på det der druksen, pluksen. Det der søn-ting noget, det bliver sådan lidt. Så kan vi rime alt på alt, det er fucking nemt, det her. Ja, præcis. Det er Marisen og Algeriet, sådan. Bare, præcis. Se, det rimer bare. Det er sindssygt. Algeriet? Ja. Det må vi have en linje med. Algeriet, vaskeriet. Penge gennem møntvaskeriet. Noget med livet. Ja. Sminker og begraver livet. Ja. Sminker og begraver livet er faktisk nice nok. Det er faktisk en fed linje. Og stemmer aldrig på Partypartiet. Stemmer altid på Partypartiet. Partypartiet er altid. Jo, godt. Ja, Partypartiet er altid. De stiller op i altid.
Du kan bare rime det på, du ved, de kan livet. Livet. Ja, livet. Det er det, jeg siger. Nogle specielle grunde til, at du har emne. Ja, alt er gennem. Hvad er status quo? Hvad siger du? Hvad er status? Hvordan staves? Hvad er status? Status? Status er, at, at vi bevæger os lidt længere hen mod det nu. Der er kommet et par sætninger frem, som der er blevet, som vi blev enige om, skal med. Føler du, du er godt repræsenteret? Nej, det er jeg ikke. Det lyder hårdt. Det er det lidt. Men altså, vi er jo en gruppe, der kører sammen af mange forstyrrende elementer, kan man sige. Jeg prøver sådan at måske dykke ned i din følelse. Jamen, det er kun mig, der holder sammen på det her projekt efterhånden. Det lyder meget hårdt. Det er det også, men altså, man bliver nødt til at holde sammen på det, når man er i gang med at overtage det, ikke? Altså, ellers så bliver det bare, så flopper det. Er du bange for at floppe? Ja, jeg er lidt bange for at floppe. Men du er klar? Jeg er super klar. Vi drikker nogle flere bare og bliver fulde, og så skriver vi det her, så bliver det nice. Så var det ikke helt, at vi skulle indspille det hele, da jeg blev færdig og sådan noget? Hvor meget er der blevet indspillet? Ingenting. Alting. Skal vi op til noget? Ja. Jeg tror, det er god mikrofon. Jeg er grøn om fjerde. Nu skal du også skydes. Færdig. Jeg var krænket, men underholdt. Krænket, men underholdt. Og jeg var bare lykkelig. Hvem vil indspille? Ikke på tid, du kører et vers. Tag det gode. Og rig ikke kiks, det er mit eneste fix. Queefing er mit at sluge, det med det, vi tror. Mens vi lurer ind og lærer en svindue, og sådan fik vi vugget af os, det den, der huer. Jeg kan ikke lige være med. Skal en mikrofon meget til dig på? Så forfra. Vi skal en mikrofon helt op til munden. Oh. Bare lade hurtigere til at udtale det. Jeg troede, du var rapster. Jeg troede, du havde erfaring. Hey, du skal bare prøve det igen, men bare prøv at rap. 1, 2, 3, og... Marie, jeg kiks, det er mit ene... Nej, det er her ikke. Hvorfor sætter du en tone til det her? Altså, prøv at køre mikrofonen rundt, og så lad den... Altså. Det er godt en konkurrence igen. 1, 2, 3, nu. Marie kiks, det er mit eneste fix. Queefing er med at sluge, det er det, vi truer. Imens vi lurer ind af lærerens vinduer. Sådan fik vi vores studenterhuer. Drikker tyrkisk peber, det er sådan, vi lever. Det gamle dames på deres... Jeg kan godt lide den her version af Crazy flow, det der. Det er klassisk, det der. Kan du sige det højere, måske, efter det? Nede med ukulele. Nailed it.
Nice. Jeg troede, du ville gå væk fra det. Nej, jeg vil ikke gå væk fra at være mærkelig. Det er ikke mig, det er Mads, der finder sin naturlige stemme fra ham. Mads er så ligeglad. Mads laver sit eget projekt. Det er bare så umiddelbart. Det er bare ægte. Ja, det er så rent. Det er mest ægte, jeg har hørt nogensinde. Hashtag ægte. Med køber. Ægte, det var. Skal jeg stå nu, kylling? Så kan vi lige få en status update. Mads har simpelthen ikke filmet en skid af det her. Hvad er der sket? Jamen, det der er sket, det er, at den fjerde væg har lagt nogle ret svedige rim ned til det lækre beat, vi har. Men det er jo så med vilje, at han valgte ikke at filme, fordi man kan jo ikke vide, hvem den fjerde væg er. Præcis. Så det var helt fuldt overlæg, at han lavede et valg med filmen. Mads, hvordan har du det med din bombard? En del af mig er faktisk lidt stolt, for det er skide sjovt, og en del af mig er faktisk ærger sig faktisk en del, for jeg synes faktisk, at jeg gjorde det ret godt. Men det er mest dårligt med ellerskab, som du ærger dig, ikke? Nej, altså jeg er stolt af det, jeg fik ordnet af altså, vinklerne og sådan noget, jeg fik ordnet. Så er det trist, men nej, jeg tror ikke lige, at fange det der med en rød knap. Men jeg optog. En meget skjorte med en legende indeni. Du ved, at du har været i det rigtige parti, og vi giver aldrig slip på dig, fordi jeg nedlægger dig med en kæmpe ironi. Jeg knippede en gang med en dame på ski på et bjerg, der var skidesvært og bestemt. Der er en form af en rigtig parti, men vi gør aldrig det, vi egentlig rigtig kan lide. Det er nice, det der. Det er virkelig fedt. Nu har vi lige pludselig to kanon gode vers. Hvor er vi henne i projektet nu? Vi har fået smækket nogle kanon gode vers ned. Det er jeg super tilfreds med. Altså det her nummer, det mangler snart bare et hook. Så er det good to go. Vi skal bare have en lækker ned, og jeg føler også på en eller anden måde, at jeg skal være på nummer på et eller andet sted. Altså, jeg føler lidt, at jeg skal pisse tage håret af at lægge et vers. Så har vi på et eller andet. Har du et hook i dig nu? Så ikke ud over det der med ukulele på det hele, og så skal vi have noget ukulele på. Det er fuck dig, vi gider ikke at dele. Vi putter ukulele på det hele, på det hele, på det hele, på det hele. Ukulele på det hele. Han tværger ikke det sele. Jeg kan godt lide det, tror jeg. Jeg synes, den er nice. Det er ikke specielt catchy, altså. Jo, en dør i babysæl. Fuck, hvad fuck var det? En storm. Ellers, altså. Putter ukulele på det hele, som sådan en grundting, og så varierer den med de der forskellige mærkelige ting. Ja, hvad er de mærkelige ting? En dør i babysæl. Ja, fuck dig, vi vil ikke dele, og dvær i babysæl. Det er mig, der har det hele. Det her begynder igen at lyde som en nephew nummer. Hvor er det hele? For dine øjne til at skæle. For dine øjne til at skæle. For dit skrev til at hele. For dit skrev til at hele. Har mange kager, jeg skal mele. Det er en dårlig ting, det der med, for dit skrev til at hele. Det er ligesom, at okay, du er så klam og ulækker, at sådan, din fisse gror bare sammen. Så du aldrig nogensinde kan blive opstemt igen. Det er jo bare self-diss. Nej, det er målet. Det er ikke så meget at give sig selv satisfaction, som at forhindre, at andre får det. Præcis. Ja. Jeg er den sidste, der var i det her hul. Ja. Nogensinde. Det kommer ikke mere. Der er ikke noget sidste, man vender til mig. Det er jo bare, altså, bare ukulelen, der var sådan... Nej tak. Nej. Jeg knippede en ukulele. Ukulele på det hele, jeg knippede en ukulele. Det rimer næsten. Og så synes jeg næsten, du skal slutte den af på den sidste, du laver, så bare mere ukulele på det hele. Hvad med noget at bruge? Det er jo ikke en ukulele. Nej, det er den nemlig ikke. Men der, altså der, lige nu er der obo på begge. Der er obo på begge beatsene, men der er ikke ukulele på nogen af dem endnu. Du kan ikke rime noget på obo. Er du rime på obo? Obo. Obo. Ej, den lå lige. Fair. Som, altså, jeg kan slå folk ned. Ja. Det har jo ikke bidraget med noget. Kan vi få sådan en status på processen? Jamen, Jeg synes, du skal starte. Det er dig, der rent faktisk er en del af projektet. Okay.
Men altså, jeg synes, det første vers, der blev lagt ned, det er fantastisk. Så havde vi et vers bagefter med sådan Simon Spies stemme, som Orange Joke han lavede, og det er jeg ikke fan af, men klart Kent har besluttet for at beholde det. Og det tager vi lige en snak om senere, og tænker jeg, så fyrer vi det ud. Altså, det er noget lort. Hvad tænker du så, Sofie? Som sådan en person, der i det står lidt uden for projektet? Jeg vil gerne lige indskyde som sidste ting, at Tifra skal overhovedet ikke have et vers på det her. Der skal være de tre vers, der er nu, og så skal han have det hook, og så er det fint. Han skal ikke have et vers. Hvorfor? Så, hvorfor skal han ikke have noget vers? Fordi der er ikke behov for. Så meget af hans stemme kan man heller ikke nyde på samme tid, vil jeg sige. Så du synes, måske din egen sådan, ting er bedre? Nej, det er ikke det. Det er, hvad hedder det? Jeg synes ikke, han har behov for mere end et hook. Altså, vi laver en masse andre numre, der skal han nok være med på. Det er som om, at han har behov for at sætte sit personlige islet på hvert eneste en af dem. Og han er jo med, altså. Er det ikke også hjemme hos ham? Jamen, jo, det er det. Er det ikke hans projekt, altså? Jeg tror, det vil ødelægge dynamikken, det er det, jeg siger. Okay, hvad for en dynamik? Hvad tænker du lige umiddelbart om dynamikken? Der er måske for meget dynamik egentlig. Det er måske lidt for all over the place. De tre vers meget forskellige. Jeg kan godt digte det andet vers, som han synes er lort. Den der Simon Spies vibe, ikke? Vild med det. Det kan du ikke mene. Jo, jeg synes det er for fedt. Det er, der er noget verdensmand over det, ikke? Det er sådan, det er high class, high roller. Det er det bestemt ikke. Så du føler måske, resten ikke er lige så verdensklasse som... Ja, jeg synes... No offense. Der er sådan lidt bunderøvs-rap over det første vers. Det er meget bøv, ikke? Det er sådan lidt en bride, der står ude på marken og sådan... Så passer super godt til beatet, fordi det er også sådan, det har den der klovne ting, sådan, som er super bouncy og sådan mega bunderøv, ikke? Problemet er, at Snyltes levering er lige så bounce som beatet, som bare gør det ekstra bunderøvs rap. Hvordan har Snylte det egentlig med det? Sådan. Jamen, hun kan jo sige, hvad hun vil. Hun er fra mig, så... Fucking Amager! Du kalder det bunde, det kan jeg ikke sådan rigtig følge med på. Men jeg vil give dig helt ret i, at det første vers synergerer rigtig godt med beatet. Så du synes egentlig, altså din egen præstation, altså, den ligger i... Det er jo verdensklasse. Ja. Det ved alle. Hvordan føler du med det her projekt? Altså, bliver det et hit? Har vi et hit her? Altså, jeg er med på nummeret, så det... Og hvad tænker Amager? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke snakket med dem for nylig. Jeg er ikke fra Amager. Det hele er jo Amager. Oh my god. Det er jo det hele, der er Amager, altså. Jeg bliver sindssyg. Fortryder du måske, at du har været en del af det her projekt? Ja. Jeg fortryder det 5 minutter efter, jeg kom. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke er gået. Jeg bor lige derovre. Sofie, ja. Er du bare hjemme? Ja. Du gider ikke mere? Nej. Jeg kan hvorfor? Ikke nogen af jer. Okay. Er det bare fordi, vi siger, du kommer fra mig? Ja. Men det gør du ikke. Hvordan har du haft det med hele den her proces? Det har været varmt. Ses der, ho. Det er din opsummering af det? Ja, det har været fint. Har beatsene været varme? Nej. Det har faktisk kølet mig lidt ned. Det hjælper lidt. Jeg går hjem og høre dem nu, hvis der også er varmt i min lejlighed. Prøv at høre, drenge, der er lige gået en. Ja, der er børn, der skriger over, hvor godt det er. Vi bløder medlemmer nu. Ja. Vi bløder dem. Der er stadig ikke noget hook. Begynder altså, Sofie bidrager... Vi har altså, noget med ukulele. Sofie gav jo ikke så meget på sin vis, kan man sige. Hun var bare super kritisk over for vores hårde arbejde. Og vores talent. Ja, det var ikke super fedt. Og vores pigemænd. Ja, drenge, smag. Ja, det kan du godt. Du er trods alt klart kendt. Så nakker jeg en ølbejr. Klart. Så vi skal have hooket på plads. Jeg synes sådan set, vi har det. Men er ukulele på det hele godt nok? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er fantastisk, faktisk. Så selv dig, der sagde nej. Ja, men jeg har ikke noget mening på det. Jeg synes faktisk, det er ret godt. Vi putter ukulele på det hele. Det ved jeg ikke. Hvad var det, vi skrev? Det der er nedskrevet, det er bare ukulele på det hele. Ja, ukulele på det hele.
Yeah. Og så gentager du den, og så indimellem har du nogle af de der, variationerne på det, med dvævet barnesæle, eller hvad fanden det var. Fuck, det er vi putter ukulele på det hele, en Er du nu lige give lidt gas? Kom nu, give lidt gas. Nej, ukulele på det hele. Du prøver bare at få en feeling for... Putter ukulele på det hele. En dvæv ude i en barnesæle. Det er måske næsten sådan, at jeg bare skal stå og... med linjerne foran mig, og så bare feel the beat. Altså bare, lige præcis, bare føl det, og så bare give den noget af. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Og så gentage og glitche ting og sådan noget, som jeg lige føler, det... Ja, jeg synes bare, vi skal gå ind og lege lidt med det. Og, ja. og så køre det med ukulele som gentagelse, og så spice det op med nogle af de andre... Jamen, så snart man har linjerne skrevet ned, så er det nemt nok at... Lige præcis. Og improvisere. Så længe man har det helt skrevet ned på forhånd, er det nemt. Så er det nemt at improvisere. I dag, det er ligesom min primære... Ja, den slags freestyle, der skriver alting ned på forhånd. Ja. Den laver jeg lige en linje på, den der, når du har skrevet det hele ned, lidt at improvisere. Jeg finder ud af et eller andet på det der. Okay. Vi putter ukulele på det hele. Vi putter ukulele på det hele. Fuck dig, vi vil ikke dele. Vi putter ukulele på det hele, på det hele, på det hele, på det hele, på det hele. En værv i en barnesæle. Vi putter ukulele på det hele. Vi putter ukulele på det hele. Jeg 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 har knippet en ukulele. Jeg har gjort det hele. Woo! Ja da. Det er sikkert nok. Jeg tror ikke, der er nok arbejde med. Ja. Nok arbejde. Det er noget til at gå i studiet og klippe på i hvert fald. Det vil jeg give dig helt ret i. Men jeg synes næsten, vi skal have en råbekor. Jamen det er det. Det er også sikkert. For så skal det ikke være den her mikrofon. Nu tager vi et gruppetake, hvor vi alle sammen bare råber hooket. Vi putter ukulele på det hele. Og det kommer til at køre uden beat, fordi jeg gider ikke hook alle op til høretelefoner. Og den her mikrofon, den er super følsom. Så siger vi bare 1, 2, 3, 4. Vi putter ukulele på det hele. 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 Nu er vi næsten ved at have nummer, jo. Og det kan godt være, at jeg i mit ene rum, hvis jeg synes, at nummeret er lidt for kort, lige smider et vers eller 15. Så som det vers, jeg skrev til dig. Har du ikke lyst til at smide? Gør det, man. Do it. 2, 3, og... Når jeg vågner af små beruset, det gør jeg for at mærke suset. Når jeg crasher ved at vælte huset, jeg er et ro og lus, der aldrig... Bum. Der er ingen fuck-off nu. Ingen fuck-off nu. Ja. Prøv at råbe den fuldstændig. Prøv at råbe den fuldstændig. Skal jeg råbe den fuldstændig? Ej, hvad med at råbe den fuldstændig? Men prøv at give den lidt mere power. Råbe den, som du aldrig har gjort op med før. 1, 2, 3, jo. Når jeg vågner, er jeg småberuset. Det gør jeg for at mærke suset. Når jeg crasher ved at vælte huset. Jeg er et rum og lys, der aldrig er fuset. Røg du en nice. En lille smule ud af rytmen, men Det er fordi, jeg råber! Okay. Det fikser vi i post. Tro mig. Ja, nu er projektet ved at slutte. Og vi er ved at have optaget det meste af det, vi har prøvet at optage. Så må vi se, hvordan det går i det hele. Og jeg har nok en hel masse kliparbejde foran mig. Jeg kommer nok også til at lægge et par lækre små producer-detaljer ud over det hele. Fordi det er just the kind of guy I am. Så altså... Gruppen er ved at sige farvel. Så må vi se, om det bliver så flere numre efter det her. Men vi har i hvert fald fået lagt en hardcore banger ned. Skyggerne er ved at blive lange. Dagen går på held. Vores tøj kan snart ikke optage mere sved. Præcis. Så nu er det ved at være slut. Ja. Og så må vi håbe på, at vi kan finde sammen igen. På trods af vores overensstemmelser. Ja, vi skal komme igen. Folk skal nok mødes igen. Er det et vemodigt farvel, eller
på gensyn. Jamen det er det. Det er, det er, det, det er ikke et farvel, det er, at vi ses senere, fordi vi har et beat mere, og det ja. Skal også laves. Men det er også lidt end of an era, fordi at, nu kommer vi lidt til at spredes for alle vinde. El Ydmanden skal til Aarhus. Ja. Han er i Aarhus. Han er bare her. Det gamle crew holder ikke så tæt sammen længere, men... det er fordi, han er færdig. Vi skal nok mødes igen og lave mere musik og rejlighed. Vi kan ikke længere skrive sange om at gøre det for crewet. Om 25 år. Crewet er... Så nu tager vi... Nu skal vi sange om at gøre det for Eva. Nu tager vi et shot for det, vi har gjort, og det, vi kommer til at gøre. Og det, vi ikke vil huskes for. Ja. Og det, vi ikke, og det, vi ikke selv vil huske. Ja. Skål. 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 Og kæft, den smager grimt. Jægermeister, hvad det er. Det smager værre, når det var. Den er fin nok. Jeg har fået værre. Det er også fordi, jeg har en ven, der er udløbende drikket chili shots. Jeg har ikke behov for at høre. Drikker udløbende chili shots. Det var det. Og resten fikser vi i post. Nu skrider jeg sgu. Ja. Det var det, jeg prøvede. Jeg er Clark Kent. Yeah. Nede med ukulele. Clark Kent. Clark Kent. Ingen fucker. Ingen fucker. Med en legende indeni. Du ved at du har fat i det rigtige parti. Og vi giver aldrig slip på dig, fordi jeg nedlægger dig med en kæmpe ironi. Jeg knippede engang en dame på ski på et bjerg, der var skidesvært at bestige. Vores promovideo får en rating på 10, men vi gør aldrig det, vi egentlig rigtig kan lide. Du kan tage en mands kvinde, du kan tage en mands smøger, men du nakker ikke hans øl eller hans nytårsløjer. Du skal ikke forstyrre mig, mens jeg fordøjer. Jeg døjer ikke en tøs, der ikke fornøjer. Jeg er som en landmand, men det er piger, jeg pløjer. Man kan høre, om hun kan lide det på, hvor meget hun støjer. Det er lydniveauet, vi forhøjer. Jeg er en swinger, men kun i hængekøjer. Og det er kig, det er min eneste beat. Creeping og middagslure, det er det, vi tror. Imens vi lurer ind og lærer en ting lure. Gør den ting, vi var også studenter hurer. Drikker vi tyrkisk piver, sådan vi lever. Det gør vi der, vi staver, deres pension vi hæver. Så for ingeniører, det er en pige skør. Og når vi kører op i vores liv, vi siger rør. Ukulele på dig, det er min ære. Ukulele på dig, det er min ære. Jeg tager sgu også lidt værds, mand. Jeg er klar.
kendt, jeg vil have det sidste ord. Det er Sofies idéer, som vi realiserer. Og svedige beats, som vi masse producerer. Vi stabler ord, som vi babler stående lort. Vi gør ikke noget, så vi ikke gør det stort. Kontrollen er bedst med dyret. Crew er psykisk forstyret. Du fyrer vi yder. Vi ser kun ting, der er syret. Druk tude til Algeriet for at indtage vaskeriet. Sminke op, begrave livet og stemmer på bare det partiet. Vi stiller en pizza med ukulele på. Vi skal med noget sønder og himmel på. Vi gør det, det siger vi ikke må. Prætter reglerne ud, så vi har noget at pisse på. Nu skal der passe på, for vi går ikke i små sko. Fuck Hobro, vi har et fucking Hobro. Du kommer til at føle dig som en dværg i en babysæl. Når vi mjøller hele spillet med en fucking ukulele. Fuck dig, jeg er klart kendt. Chicago, det er bomberne falder. Du flygter fra draget, motherfucker. Jeg er undergrund, levende begravet.